Hej med jer, og velkommen til det andet afsnit af den her Mød Bonsai-eksperterne videoserie. Jeg skal ud og snakke med Ole Gleffer i den her omgang, og jeg glæder mig til at høre, hvad han har af ting, og han gerne vil dele med os omkring bonsai, omkring hans erfaringer med bonsai. Alle de spændende ting, han gerne vil vise os. Så det skal vi lige få en god smagsprøve på her. Og i morgen igen, så kommer jeg igen herude, fordi der holder han et workshop sammen med 9 andre, hvor vi så former forskellige træer, fordi nu er det jo tiden til at forme og style med tråd og klippe forskellige træsorter. Og jeg har en Juniperus sinensis med, som jeg gerne vil style, og det bliver spændende at se, hvad der kommer ud af det. Jamen, velkommen her til Bonsai Museum. Mit navn er Ole Klæfer, og det er mig, der som er ejer her af Bonsai-museet. Museet er faktisk en samling af mine private bonsai, som jeg har dyrket gennem de sidste næsten 30 år. Den vi står her ved siden af, det er jo en lærkeskov, som er etableret senest i år 2001, men er fremelsket gennem mange år af de enkelte træer. Prøv at lade os gå lidt ind i selve museet og se den række træer, jeg har. 250 træer i forskellige størrelser. I vil nok lægge mærke til, at de træer, jeg har, det er jo pænt store træer, og det er jo min force, at jeg dyrker store bonsai. Det her område, som tidligere var salgsområde, har jeg også fået etableret, som rent æstetisk kan præsentere de enkelte bonsai. Vi har jo pladsen herude, og her kan man så se de enkelte træer, hvordan de er designet, og det giver jo et bedre view, at træerne står sådan separate, så kan man bedre bedømme dem og se på træerne. Altså de trætyper, som jeg nok bedst kan lide, det er jo nok de løvfældende træer, selvom jeg har mange også stedsegrønne træer. Mange af træerne her, de er Yamadoe-materialer, som er hentet ude i naturen eller på nogle planteskoler. Der er også kommet nogle træer til, som jeg har købt ind. Det, der er spændende her på efteråret, det er jo de her farver. Der er jo meget forskellige farver her om efteråret. Det er jo super. Og der kan være stor forskel på de enkelte træsorter i udviklingen her, de her efterårsløver. De bliver gule, jo, og brune i løvet. Ikke? Man kan også sige, at rhododendronerne, som den, der står lige fremme, den bliver også lidt mørkere i farven. Ikke? Så. Ja, det gør vi. Vi har jo lige etableret vandingsanlæg her i Bonsai Museet, og det regner vi med at få til at op og køre næste år fuldt tryk, så vi ligesom er lidt uafhængige af vandingen. Ikke sådan sagt, at vi vil bruge det sådan hver dag, men som et supplement til den daglige vanding. De træer, jeg har, det er selvfølgelig lavet af nogle af demonstratører, som vi har haft her igennem årene på vores bonsai camp. Den, der står til højre her, den lille fyrtræ, den er faktisk lavet af en fyr fra Tjekkiet, Pavlo. Den lavede han her for 2-3 år siden, at Dansk Bonsai-selskab havde årsmøde her. Vi har jo haft besøg af mange forskellige demonstratører. Naoki fra Japan har været her. Ja, Naoki Mayoka. Ja. Han har lavet en enebær, der står herinde i den anden afdeling. Man kan sige, at den her Juniperus guamata myrii, den har jo den historie, at den var egentlig den første træ, jeg lavede, og det blev vores logo på Nordic Bonsai Center. Og det er jo 20 år siden. Den har ændret form siden, men det var faktisk udgangspunktet for at designe det logo, vi havde som det første logo, da vi startede butik. Mm-hmm. Den var 25 år for 20 år siden, så den er lige ved at være 50 år gammel, lige planten der. Hvor vildt. Den er hentet op i Ølstykke Planteskole dengang. Bøgetræet der, jamen det er et bøgetræ, jeg har hentet her i skovene, her omkring Kirke Eskilstrup, som jeg fik lov til, op i Soderup. Super eksemplar. Her har vi nu er der jo ingen blade på. Det er jo et småbladet lind. Det er en, jeg købte af en bonsai-veninde over i Vejle for mange, mange år siden, som de hentede som en lille pind ud i skoven. Så den er omkring 40-20 år gammel. Så den har altid været i potte? I al min tid i hvert fald. Det er de 10-15 år, jeg har haft den. Den næste enebær, den er hentet fra en planteskole over på Fyn, der lukkede for nogle år siden. Så det er jo en, jeg lavede på demo på Dansk Bonsai-selskab på et årsmøde. Ja. Så har vi noget kvæde, en kinesisk kvæde. Vi har noget malus, noget æble, paradisæble. Jamen den der, den er faktisk en lille fra min svigerforældres have. Den er mere end 30 år gammel. Den står i en Dan Barton-skål.
en gammel bonsai-mester fra England. Så har vi nogle azalier her. Det er jo så indkøbte træer. Det er ligesom det, ja. Det kan vi jo ikke selv producere, sådan nogle japanske azalier der. Yes. Og det her har vi et gedeblad. Den er karakteristisk ved, at den er glasbær. Det er glasbær. Den får så nogle lilla frugter her om efteråret. Super flot. Men den der har været i stampe her i sommer, så den har ikke rigtig fået noget frugter. En lille bøgetræ med en god nebari, må man sige, som er gået lidt tidligt i efterår. En japansk azalea igen. Dem har vi også nogle stykker af. Bøgetræer, som jeg selv er. De fleste bøgetræer, jeg har hentet op i Nordsjælland i Gribskov. Et super materiale. Som man kan skære dem tilbage til stort set ingenting, og så derfra producere de enkelte grene. Så det er bare om at finde materialet af størrelserne. Og så sæve dem ned. Bøg, Fagus granata, den er jo karakteristisk ved den der hvide bark, den har på stammen. Den har også en super materiale, fordi den skyder jo på bare stammen, så man kan jo designe. Den, der står til højre herfra, det var den Naoki har lavet. Her på vores bonsai-camp for en par år siden. Og den er allerede vokset sig ud lidt. Ja, den har stået 2 år med tråd på, så nu skal den have tråden af. Ja. Her foran står der en ruehus cotinus. Jamen, det er et par rygbusk. Altså, den er jo normalt grønt, så får den her sindssygt flotte røde efterårsløv. Det er meget flot, ja. Ja. Og det er det gode ved efteråret. Altså, de skifter karakter med årstiderne. Vi har en taks, og det er jo nogle ting, jeg selv har lavet, de her træer. Det var et materiale, jeg købte ned i Holland, som ja, det lignede, jeg ved ikke hvad, men jeg tror, jeg havde den med til Aalborg her i sommer, i foråret her. Det kan jeg huske, ja. Den store enebær, den lavede jeg over i Fredericia for en del år siden, på noget demo derovre. Den har fået lov at gro, og nu skal den så lige her til foråret, skal nu vistegnes lidt. Den er ved at blive lidt tæt i løvet, og så skal det døde ligesom arbejdes lidt på. Men en super plante. Det må man sige. Ja. Også en Yamadori, men den er så nede fra Frankrig også. Det her, det er et hjertetræ. Den lavede jeg. Det er faktisk en luftaflægning, som jeg lavede, da vi boede i Hillerød på et træ, kæmpestort træ, vi havde, og en 2 meter op i træet fik jeg til at slå rødder. Den sad på træet et år, den her luftoplægning, før jeg skar den af. Ja. Så det er jo også en teknik på at kunne få lavet et stort træ, gammelt træ, allerede fra starten af. Mm-hmm. Herover har jeg også en tjørn, en hvid tjørn, som er en luftoplægning. Den er på 8 uger, der var den fuld af rødder. På 8 uger skar jeg den af, så det er noget, der gror helt vildt. Men den blev lavet i 1998, så det er jo nogle år siden, at den er lavet. For 20 år siden ude i indkørselen, der stod en stor busk lige omkring 1. december. Og der så jeg den her, og tænkte, den skal jeg kunne blive til bonsai. Så den gravede jeg op 1. december i år 2000. Og den har stået her i haven, har vi fået fortalt, i 50 år. Så det er jo en rigtig, rigtig gammel plante, som jeg så har gennem årene har dyrket som bonsai. Her har vi en enebær. Den blev jo designet på Dansk Bonsai-selskabs årsmøde i Kerteminde i 1994. Og den er lavet af Harry Tomlinson. Han designede den og placerede den i en blå skål. Og jeg har så i år omplantet den til en slab der. Den blev udløjet på årsmødet til et af medlemmerne. Så blev det blev ikke mig, der fik den. Det var Jørgen Skammerits kone, der fik den. Men hun donerede den så til mig i 1994. Så jeg har haft den og videreudviklet den fra den lille plante, den var i 1994. Så den er kendt af mange bonsai-folk, som har deltaget siden dengang. Så det er en meget sjov historie. På normalt. Tager jeg alle æblerne af, fordi vi skal jo ikke bruge energi på at producere æbler. Men i år har de fået lov at sidde på. Så vi får en tre æbler. Det må man sige. De er små. De bliver jo siddende på hele vinteren. Normalt, når jeg tager dem ind til vinteren, og det gør jeg. De
De kan jo sagtens stå ude om vinteren, men vi har jo så meget plads, så jeg tager dem ind for at beskytte for alt det her vand og vind. Yeah. Jeg kan styre det, ikke? Så, og der piller alle bladene af. Hvad kan du se farverne her? Jamen, de er det samme slags Acer palmatum, men, og de står samme sted, kan man sige, under halvtag, men de udvikler sig forskellige i efterårsliv. Ikke? Den ene er stadigvæk helt grøn, og den anden er jo stort set rød i farverne. Og det er jo det, der synes jeg er spændende ved træerne, at de har de her nuancer. Mm-hmm. Den, der står helt over til venstre, det er en papirløn. Den hedder Acer grisum, og den er karakteriseret ved, at den spark er ligesom sådan papir. Hvis man går og kigger på stammen, det er super flot bark, den har, og det er dens natur. Vi har et oppe i marken, der er nok en 6 meter høj, ikke, og har samme karakter. Det her, det er jo også en af de der stikkende enebær, som de fleste ikke bryder sig om, for så vidt også mig selv, men den er hentet ude hos en terapeut ude i Høje Tostrup, som havde den i gårhæver. Det er nok 15 år siden en stor busk, som jeg satte ud i marken her og har haft stående i mange, mange år. Det var noget værd at skidt, så på et tidspunkt havde jeg overvejet at smide den ud, men så tog jeg noget drastisk beslutning om, hvad jeg ville gøre ved den, og den har jo egentlig udviklet sig. Den har det minus, at der er noget af de gamle løv, der visner lidt tilbage, så der er lidt ekstra arbejde med den i forhold til en almindelig kinesisk enebær. Men et super eksemplar gammel plante, så, meget flot. Som jeg har lavet helt fra starten af. Ja, den eneste kaskade, jeg har, den her også, den har 98. Det var en planteskoleplante, som det var en enebær, og jamen, bunden her i den her, det var faktisk toppen, så den er jo vendt 180 grader. Okay. Og den havde en gren, der var noget længere ude, så det har jo så taget de her 98'er frem til nu. Jeg har lige haft tråden på i 2 år, men den er så pillet af, og så har den blevet åbnet op. Så nu skal den lige have lov at stå lidt igen. Og formentlig plantes om til næste år. Den er nede fra den her fyrtræ, den er hentet nede i de østrigske alper. Ja. Som for mange år siden købte jeg en god bronzeven over i Sverige. Den havde meget mere løv på på det tidspunkt, men jeg tror også, jeg havde den med i Aalborg. Fik lidt kommentarer om, at den skulle ligesom åbnes lidt mere op, og det bliver den så til næste år, kan man sige. Var det Jannik, der sagde det? Ja. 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 Ja, der skal lidt mere herhen. Sådan er det. Man kan også sagtens der er jo forskellige meninger om tingene, men det er jo klart, at træerne udvikler sig jo hele tiden. Man siger, de her, de er jo ikke færdige, og det bliver de jo heller aldrig. Så det er jo det sjove ved det. Hvor er det flot med efterårslys. Ja, så kommer lys ind her, ikke? Så når om morgenen kan man gå herud efterårsmorgen eller forårsmorgen og nyde stillheden og roen. Ja. Jamen det ser super ud det der. Jamen der var mange træer. Man kunne altså det. Man kommer helt i zen-stemning. Det må man sige. Ja, det gør man. Ja. Det har før været planteskole, men nu jeg prøver ved at etablere det en ny afdeling til de store fyrretræer, jeg har lavet i år, så som man siger, det kan man sige nye bonsai, der er på vej. Der skal laves nye hylder, der skal laves ny belægning og så videre, så det kommer til at hænge sammen med resten af museet. Så det er jeg godt i gang med. Aarhus Jørgen Skammerit for 4-5 år siden. Og den har han gravet op i Norge i 1989. Desværre har han jo ikke rigtig passet den, for den var. Nu har jeg lige designet den. Den har stået med tråd på fra 1989, og det siger sig jo selv, når den har stået så mange år, så var mange grenene fuldstændig indgroet med tråd, desværre. Om det er så klippet meget af det af, men der er stadigvæk lidt på endnu, men den har overlevet, og den ser sund og rask ud nu. Ja. Men altså, nu har den nu fået et nyt design, og så må vi jo så se, hvordan den udvikler sig. Der har jeg jo malet den med sort farve indeni, for ligesom at få den dybde. Det er sådan en vandfarve indeni. Mm-hmm. Den skal nu så behandles med jindmiddel, så den bliver imprægneret. Det har taget 2 hele weekend, at bare lave den her lille stump. Okay. Men det var også en kæmpe klump, der sad der, som gerne skulle blive lidt mere harmonisk. Ja.
Det er jo herovre. Ja. Og jeg må sige, den er lavet her for 3 dage siden, så som jeg siger, den er jo helt ny. Mm. Nystylet. Så nu skal den jo ligesom starte forfra igen. Ja. Man er jo altid velkommen til at besøge mig. Man kan altid ringe til mig og få en aftale. Da jeg nu er blevet pensionist og går hjemme for det meste af tiden, så kan man jo komme og få en lille sludder med mig og snakke bonsai. Man skal nok sætte noget tid af, fordi når først vi går i gang, så flyver tiden afsted. Jeg vil lige give ordet til dig, Ole, så du kan præsentere dig selv og se, hvem du egentlig er. Jamen, jeg hedder som sagt Ole Klefer og har tidligere haft Nordic Bonsai Center. Har nu Bonsai Museet, som primært er en samling af min egen bonsai. Jeg har dyrket bonsai siden starten af 90'erne, og har deltaget i bonsai-verden, altså i bonsai-selskabet, igennem rigtig mange år, fra 94 til 2006. Ved siden af bonsai-kunsten, som er min primære hobby, så har jeg også billedkunsten, som man kan se på væggen her. Jeg synes, det hænger rigtig godt sammen, både kunst og bonsai. Altså, det er jo to kunstarter, som er forenlige, kan man sige. Ja. Så det har jeg da rigtig godt ud af. Og nu, hvor jeg er blevet noget ældre, og jeg er blevet pensionist, kan man sige, nu går jeg jo så fuldtid, så kan tage hånd om min egen bonsai. Det har jeg jo rigtig haft tid til gennem de sidste 20 år. Mm. Nu kan jeg hellige mig min egen bonsai og videreudvikle dem og håbentlig gøre dem bedre, end de er. Ikke? Så det ser jeg frem til her de kommende mange år. Spændende. Ja. Og man behøver ikke at kunne tegne eller male for også en dyrket bonsai? Overhovedet ikke. Altså malen, det er rent autodidakt på begge områder, så det er bare om at gå i gang med tingene. Ikke? Ja. Ja, for mig i billedkunsten, det er jo, der skal være noget balance og harmoni, og det gælder jo også i bonsai. Ikke? Ja. Og det er noget inde i min krop, der siger, hvornår er et billede færdigt? Jamen det er, når det har noget ro i min krop, og det samme med bonsai. Der er selvfølgelig nogle regler med at dyrke bonsai, hvordan man skal placere grene og så videre, ikke? Men når man kender de regler, jamen, så smider man dem over bord, og så bruger man, for mit vedkommende i hvert fald, min kunstneriske sans, ikke, for tingene. Så det. Mm-hmm. Og det kan godt være, at man ikke følger reglerne fuldt ud, men det skal man blæse lidt på. Man skal selvfølgelig have den ballast, at man kender reglerne for bonsai-dyrkning. Ja, som en slags guide. Ja, sådan er det med alle ting, ikke? Og så må man afvige for reglerne, hvis det får balance og harmoni i det du laver. Ikke? Så, kan du fortælle lidt om den, vi har her? Ja, men den her, det er jo en almindelig ulmus parvifolia, det vil sige, at det her butik, det er jo det, vi solgte som hyldevarer. Altså, det er jo billige planter og til indendørs brug. Den kan jo også stå udenfor. Det er en småblad ellen, og den købte jeg i min egen butik for, det var 10 år siden, til næsten ingen penge jo. Og for at komme til det her punkt, jamen det er at klippe og klippe og klippe. Den er jo aldrig snørret. Altså ellen her, den er lidt svær ved at snøre, for den er lidt sprød i grenen. Ikke? Så ved at klippe den konstant hele sæsonen, så får du bladene mindre og mindre, og så kommer du her i løbet af 10-15 år til sådan en træ. Så. Så det er jo noget med tålmodighed, som er kodeordet, ikke? For at dyrke bonsai. Ja. Så, Men jeg tænker, skal vi ikke hoppe ud i din have, og så kan vi snakke videre derfra? Det kan vi gøre. Det gør vi lige nu. Så er vi ude i haven. Men nu udover bonsai, så laver du også noget, der hedder kusamono. Hvad er det egentlig for noget? Jamen, kusamono, det kan man sige, det er små. Altså i den her sammenhæng, det er små ledsagerplanter. Ja. Det kan man så sige her bagved. Ja. Jamen man kan sige, det er jo små stauder, man sætter i små skole, ikke? Som man bruger i sammenhængen, når man udstiller. Ja. Altså det kan jo være en kunstform for sig selv, hvis det er det, man gerne vil dyrke. Ikke? Ja. Men altså her, det er sådan lidt for sjov at have dem i små skole, og de komplementerer træerne, når du udstiller dem. Også her, hvor jeg har i museet, ikke, hvor jeg har her i den her afdeling, hvor de står ved siden af. Og kan også fortælle lidt, de er med til at fortælle lidt om træet, altså årstiderne, ikke, når man udstiller en. Ja. Så det er det, jeg bruger dem til. Og der skulle også være balance, når man så vælger. Yes, der skal være lidt balance. Den skal man ligge sammen. Det kan også et træ, man siger, at en plante, der lige passer til det sted, hvor planten egentlig gror, ikke, om det gror samme sted. Ikke? Så. Mm-hmm.
Det kan også være lidt svært, men bare der kommer lidt balance og harmoni. Ikke? Mm. Så, ja. Selve en opstilling skal også fortælle en historie. Ja. Så det er jo ikke bare at udstille et træ. Så det er jo også en opgave, når man skal ud og udstille, at man får det tingene til at hænge sammen, ikke? Mm-hmm. Som en helhed. Ikke? Så du har udstillet også mange forskellige steder. Hvilke ja, steder har du jeg har været 2 gange i Gingo i Belgien, og så har jeg været også nogle gange på Noland Trophy, som det hed, i tidligere tider. Ikke? Så, så det... Og så på Dansk Bronzeselskab. Og så har jeg også selv været på udstillinger med butikker og træerne. Ja. Ikke? Så. Mm-hmm. Altså, mit mål er ikke at komme på store udstillinger, men det er jo sjovt indimellem at vise sine træer frem. Ikke? Ja, ja, ja. Man kan sige, at kravene i dag, altså det er jo blevet højere, end det var tidligere. Ikke? Ja. Og der, kvaliteten er også blevet betydeligt højere, også herhjemme, ikke? I forhold til, da vi andre startede i 90'erne. Ikke? Mm. Der var jo ikke meget litteratur dengang på bonsai, ikke? Internettet, jamen det er jo også kommet siden, ikke? Så det har også gjort det lidt nemmere, kan man sige, for den nye generation af bonsai-dyrkere. Jo. Før i tiden har jeg også forstået, at det er meget mere med bøger og... Ja, jamen det er godt. Altså, jeg har mange bøger, så de bøger, jeg har i dag, det er mere billedbøger, kan man sige, ikke? Ja. Jeg har ikke brug for at få noget litteratur, hvor jeg skal læse noget om teknik og sådan noget. Mm-hmm. Jeg skal have min inspiration via at se andre bonsai. Også på, derfor går jeg på mange udstillinger i den udstilling, jeg kan i. Ja. Og ser og suger til mig på udstillinger og på billeder og se, hvordan designer. Ja. På en udstilling, hvor der er demonstrationer, og se, hvordan andre folk arbejder, det er jo super at suge til sig. Ikke? Mm-hmm. Internet er også en god ting, men man skal også have det i hænderne. Ja. Ikke? Altså, det er jo vigtigt. Ja. Ja. Man skal ikke bare læse sig til det og tro, at man kan dyrke bonsai. Det er do it by learning, ikke? Altså, man skal have det i sine hænder. Ja. Så deltage i en workshop og alt sådan noget. Det er super. Det skal jeg i morgen for øvrigt. Ja. Så det glæder mig virkelig meget til. Mm. Hvordan begyndte du så med bonsai egentlig? Hvad var det, der ligesom de her små træer, der var et eller andet, noget balance, noget harmoni, noget æstetik. Der tiltræk mig. Jeg så min første bonsai, det var på et af Dansk Bonsai-selskabs udstillinger inde i København. Mm-hmm. 1000 bonsai, tror jeg, den hed dengang. Okay. 1000 bonsai, ja. Ja. Når man ser på kvaliteten dengang i dag, så kan man godt ryste lidt og grine lidt på hovedet, men så har det udviklet sig sindssygt meget. Ikke? Ja. Og så var der et kursus oppe i Hillerød. Ja, sjovt nok, Hillerød Husholdningsforening, der udbød et vinterkursus i bonsai-dyrken, og der mødte jeg et ægtepar, som var meget engageret bonsai-dyrker, og de blev nogle gode bonsai-venner. Og de havde også bonsai-butik deroppe i Nordsjælland dengang. Ikke? Mm-hmm. Så det var den indgangsvinkel, jeg havde til bonsai. Så, og fandt ud af, at det var noget, jeg kunne, og det er noget, jeg synes, der var spændende at udvikle videre på. Ikke? Ja. Så, Jo. Men altså, jeg har jo også sådan... Da jeg begyndte, det var også bare... Altså, Vi er at se rigtig bonsai også, at jeg så det i blad, men jeg var også ude i en udstilling på et tidspunkt, og det var også helt... Nu, man vidste jo ikke rigtig, hvad bonsai var, man så bare nogle træer, der så naturligt ud i miniature, ikke? Præcis, hvad det egentlig gik ud på, jamen det var man da ikke klar over. Nej. Altså alle de regler, altså man bruger, ikke? Altså, hvad stilformer, er det den kinesiske stilform, er det den japanske stilform, osv., ikke? Men det kommer med tiden, ikke? Har du så... Har du så udviklet en stil, en egen stil, eller hvad? Det vil jo nok nogen nok sige, når de ser, at mine træer er sådan, at det, men sådan føler jeg det ikke, men det tror jeg. Altså indirekte tror jeg nok, at man på en eller anden måde har sin signatur i træerne. Ja. Det kan jeg ikke, altså ikke selv sådan se, men man kan, jeg tror, at man kan se det sådan hen ad vejen. Altså, det synes jeg da, når man ser træer på sin op, det er en Erik Brøndel, det er en Martins og en Jens Berner og så videre. Man kan nogenlunde efterhånden ikke se, at det er derhen af. Er det mere i din stedsengrønne eller luftende? Ja, men jeg, altså igennem årene har jeg jo dyrket begge ting, og synes det var sjovt begge ting, men jeg tror nok, at jeg kom til den konklusion, at luftende træer, det er nok min foretrukne trætype. Selvom når man tæller op her i museet, der er jo mange nåletræer, trods alt. Jo. Men altså, der er jo noget ved de her løvfældende træer. Altså, der er jo årstiden, kan man sige. Ja. Man kan sige,
man kan sige, at jeg render rundt her i museet og ser farverne på træerne i år, her om efteråret. De tidlige forår, hvor lærken springer ud, de der dyse, grønne, gule nåle, der kommer ud. Ikke? Altså, de udvikler sig noget hurtigere, kan man sige, og man kan på nogle typer, som bøgetræerne, jamen man kan jo hurtigere at få noget resultat frem gennem få nogle få år, ikke? End hvis du tager et nåletræ. Ikke? Det, der er nogle teknikker, der skal bruges, og det er lidt sværere, kan man sige. Ja. Så det er løvfældentræerne af min foretrukne type bonsai. Ja. Du laver jo mange ting inden for kunst og bonsai-kunst, men du laver også kurser og workshops. Ja. Hvordan, hvor lang tid har du gjort det, og hvordan virker det for dig? Ja, altså? Det har jeg gjort siden for 20 år siden. Ja. Startede butikken, og så havde vi jo udbud af workshop. Jamen, det giver jo mig en tilfredsstillelse, at jeg kan hjælpe folk over at give noget af min erfaring videre som bonsai-dyrker. Jamen, der er jo ikke noget facit-resultat. Det her er jo sjovt ved bonsai. Ja. Der er jo forskellige meninger om det materiale, man står og arbejder med, men der er jo den der ping-pong mellem den, der skal lære det, og de andre kursister. Det er jo det sjove ved sådan en workshop, hvor man suger til sig alle de andre deltagere også. Ikke? Jeg kan være inspirator til den enkelte deltager, hvordan man skal udvikle. Altså, jeg har gennem årene udviklet altså, en sans for at kunne se måske på det materiale, hvor kan vi komme hen i en stilform, som man måske ikke tænker på. Så det er det, jeg kan give frem på sådan en workshop. Ja. Og så udvikler du også træer helt fra bunden af? Også fra hovedparten af de her, de er udviklet for Yamadori, kan man fra sige. Yamadori. Der er også efterhånden nogle træer, som jeg har købt, noget materiale, jeg har købt fra udlandet, ikke, som så arbejder videre på. Men det er jo processen, jeg kan lide, fra man starter fra bunden af, og så til man kommer til et resultat. Ja. Det er det, der er det sjove. Jo, jeg kommer selv fra Mallorca, og der var der oppe i bjergene et sted, der hedder Juk, et kloster. Ja. Og en af hjælperne der i haverne, de har også vildt flotte haver, men at så havde han sammen med andre udviklet en helt botanisk have derovre. Og han har også dykket bonsai. I en del år. Ja. Han er så desværre død nu, men han har for eksempel en taks, som han udviklede helt fra frø af. Ja. Og det var virkelig flot at se 25 år efter den flotte stamme og flotte nabaje. Nabaje er det der den nederste del af selve, selve træet. Ja, ja. Det var virkelig, virkelig flot at se. Det kræver noget tålmodighed, ikke? Og det er jo et af kodeordene, hvis man har brugt sig tålmodighed. Ja. Det er jo klart, når man starter, da jeg startede også på de der kursus, jo, man skulle jo klippe og forme og plante om, og tingene gik ud, ikke? Altså, jeg har jo nok mistet mange, mange træer, det tror jeg alle bonsai har fundet de første år, ikke? Og det er jo klart, de nye, der kommer nu, jamen, tage ved lære af de gamle og sige, tålmodighed, tag tingene i forskellige tempi, ikke? Lige præcis, ja. Og især med de materialer, man kan finde, at det er jo synd, at man forser, altså processen, det lærer man også med alderen. Ikke? Har du så nogle bestemte tider på året, hvor du laver flere ting? Nej, i og med, at vi har butik 20 år, i 20 år, så har jeg jo kun haft ressourcer fra vi lukker i efteråret og så til i april. Så jeg plantede stort set om hele året, kan jeg finde på. Afhængig af, hvad det er for noget selvfølgelig. Ja. Men primært fra november og så frem til februar og marts. Ja. Er det så ikke svært at holde styr på, hvad du laver på hvilke træer? Nej, jeg har en app, jeg kan registrere tingene med billeder. Og jeg plejer også at tage billeder af processen, når jeg lærer træerne fra start til slut. Ikke? Så du har struktur? Altså. Jeg har nogenlunde struktur. Sidste år, der er gået lidt langsommere, men jeg kender historien og så nogenlunde, hvornår jeg planter tingene om. Ikke? Ja. Det bliver ikke så ofte, det bliver plantet om. Jo. Det er jo store træer, så der går flere år. Jo, 4, 5, 6 år kan der godt gå før at plante. Ja. Planterne bliver omplantet af de store. Yeah. Jamen det er jo bonsai, altså for mig er det jo bonsai, jamen når man har gennem livet arbejdet i en branche, der er meget stressende. Yeah. For mig i hvert fald har det været rart at komme her hjem i bonsai-gården og ligesom koble fra og få tempoet ned, og det er ligesom at komme ned i sådan en sindhave, ikke? Og få stresset af her i haven og gå rundt og snakke med sin egen bonsai. Det er jo super. Altså, det har en terapeutisk virkning i hvert fald. Jo. At arbejde med planter og træer. Mm.
Det er i hvert fald min erfaring. Mm-hmm. Ja, det er også lidt min erfaring her, når man kommer hjem fra en stresset hverdag. Man bare lige kunne kigge på den, altså. Ja. Man skal ikke arbejde nødvendigvis på dem, men bare komme herud og så ligesom få tempoet i kroppen ned. Altså, det er alfa og omega. Og det er jo formidlet af, det er jo en livsstil, vi har bonsai, det har vi jo haft siden de 30 år, ikke? Så, ja. Så jeg kan ikke forestille mig, at jeg ikke havde bonsai mere. Så skal jeg blive så syg, at jeg ikke kan klare det, ikke? Indtil da, så har jeg bonsai. Ja. Man kan jo også sige, jamen, jeg har så mange bonsai, og de udvikler sig og bliver bedre og bedre. Og vi kommer også snart til generationsskiftet. Jo. Altså, vi bliver jo ikke evige her, ikke? Så, og bonsaierne, de lever videre. Og de lever videre. Der, jamen, det er klart, den tanke er jo også kommet ind på livet nu. Ja. Hvad skal der ske med de her træer, når man nu ikke er her i dag? For Jens Jørgen, det er jo ikke hans hobby, og det kan han ikke tage sig af. Så, hvad skal jeg gøre af dem, når jeg nu ikke er her mere om 20-30 år, ikke? Og det er da i hvert fald noget, jeg er begyndt at filosofere lidt over, hvad jeg skal gøre med mine træer. Jeg har da været nogle tanker om, at mange af de træer skal videre til nogle engagerede bonsai-folk. Ja. Unge mennesker, som virkelig brænder på bonsai. Ja. Så der bliver jo en opgave med at finde nogen, der gerne vil overtage dem. Jeg tror, vi får nogen, der gerne vil overtage nogle af træerne, så det kan jeg da håbe på. Så lever de videre, ligesom jeg selv har fået nogle træer af nogle gode bonsai-venner. Ikke? Så. Jeg tror også i Europa generelt også, vi er over i en generationsskifte også. Ja, det tror jeg. Som træerne skal videre, ikke? Ja. Jo, i Japan, der har vi nogle ting. Ja, der er de jo, der er de jo årtier. Præcis, Jeg må sige, altså træerne, der går 10-15 år fra man starter til, de begynder at blive sådan noget rigtigt noget, ikke? Ja. Så der er kommet mange flotte bonsai-træer i Danmark, som fortjener at komme videre. Jo. Så. Det er det. Når man også sammenligner med Japan, og kan vende tilbage til det med generationsskifte, så giver man videre, også i mange familier, de giver træerne videre. Men det har vi jo ikke her. Det har vi ikke så mange muligheder for her, ikke? Så. Men så, jamen det er jo, det handler om de yngre generationer er interesserede eller ikke er interesserede. Og det går vi heller ikke så meget op i, at det skal være på den måde, ikke? Men det er også fint. Sådan er det også i Japan, at de unge, de gider vel heller ikke i dag. Nej, det er rigtigt, Om den er uddøende, så ja. Nogle 100 år, ikke? Ja. Det ved man jo ikke. Ja. Så, der er få unge folk, der gør det videre, ikke? Ja. Ikke så mange. Ja. Ej, det ville være synd. Ja, det 30 års arbejde skal gå til. Og, også med de gamle træer, de har. Ja, det kan jeg sige. Ja. Jo, jeg tænker. Du kunne bare tænke dig. Ja. Jeg så egentlig, da jeg kom ind på museet, nogle kinesiske tegn eller japanske tegn. Ved du, hvad det betyder? Sådan? Bonsai? Jo, bonsai, men også de begge andre. Begge to. Det er begge sådan to. En kinesisk, en anden japansk. Okay. Ja. Ja. De er gode bonsai-vind, der har malet det på. Ja. Må jeg sige den til venstre, så vidt jeg har orienteret om. Ja. Det er kinesisk. Okay. Jamen, der kan måske se lige forskellen. Den er jo mere stringent, kan man sige, den til højre. Jo, men jeg har jo... Ja, det er rigtigt, ja, men... Men der hedder bond, det er bonsai. Bonsai, ja. Men jeg har jo også læst mig til at... Bonsai. Både bonsai på japansk er også faktisk kinesiske tegn. Ja. Det kan også være en anden... Jamen, jeg har også set et andet tegn, der ligner det lidt, ikke? Så det er umiddelbart lidt forskelligt, ikke? Ja. Men det er to tegn. Ja. Hvor meget er du inde i det japanske kultur? Sådan, har du læst lidt sådan? Ja, lidt har jeg, men det, nej, det er ikke det. Det har jeg sgu ikke haft ressourcer til. Jeg har sådan lidt en ønske eller drøm om, at jeg gerne vil lære lidt japansk. Ja. Men det er meget svært, det ved jeg godt, men, og det kræver meget tid. Men det er jo sjovt at lære en ny... Da jeg startede bonsai for 30 år, jeg kunne da godt til at komme til Japan og lære bonsai, ikke? Men, det er klart, når man får familie at blive etableret, man skal gøre det, mens man er ung. Det er klart, ja. Eller i hvert fald, så kan man jo tage nogle korte kurser derovre, ikke? Så, men det er passé nu. Jo, det. Og de er begyndt at tage flere internationale
hedder det, apprentices på engelsk, kan man sige. Ja, lærlinge. Ja, ja, for en 3-4 måneders periode, ja. Kan man også komme derover. Ikke? Også det, ja, det er rigtigt, ja. Ja. Men nej. Nu nyder det, jeg har. Det er klart, ja. Så. Jo. Jo, men tak for det her rigtig, rigtig spændende interview. Men ja. Vi er ikke færdige nu, fordi jeg har lige nogle spørgsmål, som jeg ligesom er lidt gengående for serien her. Men, okay. For eksempel, det første, det handler om, hvad betyder egentlig bonsai for dig, egentlig? Sådan i grove træk? Jamen, bonsai, det betyder noget med ro, noget med balance, noget med æstetik. Ja. Det tror jeg nok sådan kodeordene. Det er ligesom med billedkunsten, det giver mig en ro i sjælen at arbejde med træerne. Så også siger det er en form for terapi. Ja. Så det tror jeg nok, de er kunderne. Ja. Men bonsai er jo også hårdt arbejde, når det gælder om at flytte store træer. Ja, det synes jeg nu ikke, det er. Synes jeg ikke, det er. Ja. det er, hvordan man tager det måske. Ja. Altså det, og tålmodighed, det lærer man jo også at dyrke bonsai. Ikke? Ja. Og det kan man også bruge i andre sammenhæng, uden for bonsai-verden, i sit arbejde. Ja. Ikke? Så det synes jeg, bonsai, det for mig er de ting. Når du så oplever, at ting tager tid selvfølgelig, og man skal vente, når man klipper noget, så skal det lære gro. Ikke? Men hvad betyder egentlig det, der skal til, altså, som er tålmodighed? Er der noget specielt, der betyder for dig? Altså, hvad betyder det for dig, tålmodighed, inden for bonsai-kunsten eller? Jamen, tålmodighed betyder jo, at ting tager tid, og det må man jo lære og kapere. Ja. Det hjælper ikke noget, at man forser, altså tingene, man stresser tingene op. I starten, når man dyrker bonsai hjem, så tænker man slet ikke de baner. Det gør man jo, når man bliver lidt mere erfaren, ikke? Og ser på de materialer. Er det noget, der kan blive til noget? Er det noget kvalitetsmaterialer? Jamen, så hjælper det ikke noget, at du ikke er tålmodig. Ja. Så det er jo vigtigt, at du ligesom siger, tager tingene i forskellige tempi. Ja. Hvilke træsorter bruger du mest? Eller? I starten og nu. Har det ændret sig under tiden også? Nej, det synes jeg ikke. Nej, det synes jeg ikke. Det ændrer sig på den måde, at min kærlighed til de luftfønder er nok blevet lidt med årene her, de senere år i hvert fald, i og med, man kan sige, arbejdsopgaverne på nåletræer for eksempel, de er noget mere omfattende end på luftfønnetræer. Ja. Der er nogle processer. Man kan ikke bare lave de der ting. Man kan ikke bare få små nåle på. Man kan ikke bare få den til at skyde tilbage. Jamen, der er nogle processer, man skal igennem for at få træerne. Og man kan ikke bare stresse dem. Mm-hmm. Så der er nogle ting, man ligesom skal tage højde for. Ja. Det kræver også tålmodighed. Ikke? Ja. Der er så lidt mindre tålmodighed, kan man sige, på de løvfældene. Men sådan er det. Ja. Du får tingene hurtigt. De gror på en anden måde end de løvfældene, eller de stedsegrønne. Ja, der er også nogle takser og nogle bøg, kan jeg se her, og enebær. Jamen, altså, der er selvfølgelig også forskel på de løvfærd, de tager stedsegrønne, ikke? Ja. Enebær, taks, de gror jo også, ligesom, kan man sige, hurtigere, ikke? End nåletræer. Ja. Altså nåletræerne, de er vel kongerne inden for grøntsager, ikke? Altså fyrtræerne, altså de er jo super flotte. Ikoniske. Ja, de er ikoniske, og skal du have dem rigtig flotte, det kræver altså en årrække, før du kommer til det sted. Det kan man se på mine fyrtræer. Ja. Mm-hmm. 10-15 år, det er jo ingenting i den sammenhæng. Ja. Hvis vi nu retter blikket mod dem, der begynder inden for bonsai i verden, også de øvede, men har du nogle særlige råd, du vil give videre? Sådan. Altså, jeg har jo mange. Nu i morgen, der skal vi jo have kursus. Der kommer også nybegynder sammen med de øvede. Ja. Og både de lidt øvede og de meget øvede. Ja. Jamen, det er klart, jeg vil altid sige til de nybegynder, tålmodighed. Mm. Du skal jo have tålmodighed til det her. Altså, nu kan du jo prøve at snuse til det, om det er noget for dig, det her bonsai. Mm. Man skal være opmærksom på, at det tager tid at lave de her ting. Det er ikke noget, der kommer fra dag 1-2. Det er, ligesom, det er ikke ligesom maleri. Brug nogle ressourcer, deltag kurser,
workshops, altså at få tingene i sine egne hænder. Det er jo alfa og omega. Og brug selvfølgelig internettet og bøger og erfaringer fra andre, lyt til hvad andre siger. Og så den måde kom ind i. Nogle de er måske født til, altså de har nogle evner, nogle kunstneriske evner til det her, og andre skal arbejde og slide for at komme frem til nogle resultater, ikke? Og man kan jo dyrke det på mange niveauer. Det skal man være. Man kan ikke komme her og se god ud og se det flot ud. Jeg vil også dyrke det på det her niveau, ikke? Men altså, det kræver altså mange timer af det, jeg er nået til her, ikke? Og det har jeg også valgt, at det vil jeg godt bruge al min fritid til, ikke? Andre, de har jo andre ting også, tålmodighed, det er alt for mega. Prøv at finde nogle materialer, som ikke har så stor en sværdsgrad, kan man sige. Og du skal også have en succes fra starten af, så når vi har kurser, så siger jeg så mange gange, så få fat i noget materiale, sådan noget enebær, som er stedsegrønne. Det kan man i løbet af kort tid lave noget, der begynder at ligne bonsai. Så det er vigtigt, at man ligesom får suget til sig. Hvad med for eksempel materiale fra planteskoler? For eksempel? Altså jeg siger jo, du skal ikke gå ud og investere i 700-900 kroner for et materiale. Køb nogle billige materialer. Sørg for, at der er, jeg siger også til dem, at der er nogle grene på træet. Altså at der er noget at arbejde på. Det kan være lidt et problem, når man ikke selv er med de nybyggere, der kommer. De kommer mange gange med nogle materialer, som der ikke er så meget arbejde på lige første gang. Men det er jo klart, at de ved jo ikke, hvad de skal se efter. Det prøver ligesom guiden for, når de ringer. Men er der ikke også en forskel på, når man henter yamadori-træer i forhold til hvis noget du andet? Jo, der er forskel på, hvordan du behandler og arbejder på yamadori-ting, eller det du henter fra naturen, og det du henter fra planteskolen. Det her store planteskolen, de er jo etableret i en potte, ikke? Hvor det der i naturen, det graver du op. Det kan du ikke ligesom grave op, og så begynde at arbejde på med det samme. Der skal gå 1-2 sæsoner, og det er jo igen det kræver noget tålmodighed, at du ligesom venter en sæson eller 2 eller 3, afhængig af hvad det er for noget materiale, og hvad er kvaliteten på det, hvad er sundhed på det, når du graver det op. Ikke? Er der nogle materialer eller planter, som du mener skal have mere tid end andre, når man henter det som yamadori? Altså jeg siger generelt, når du henter noget yamadori, i hvert fald 2 sæsoner. Enten tage det op, og så grave det ned i haven, hvis du har have, i et højbed eller i en stor murbalje, og så selvfølgelig beskytte den næste om vinterhalvåret, ikke? Så det ligesom bliver etableret med rødderne. Du kan jo sagtens ligesom stusse den kort, afhængig af hvad det er for noget, ikke? Men i hvert fald et par sæsoner inden. Det du køber fra planteskolen, jamen, den kan du jo begynde at designe på med det samme, ikke? Inden du begynder at arbejde med rødderne. Igen, det er hver sin opgave til hver sin tid, ikke? Enten designer du træet, og så venter du med at plante om, og så planter du om, og så venter du med design, ikke? Så du ligesom tager det i forskellige bier. Ja. Rødsystemet er rigtig vigtigt i forhold til at kunne arbejde med det, jo. Det er også alt for mega for overlevelsen, ikke? Så den skal man jo selvfølgelig tage hånd om, ikke? Og der er nogle mere sarte i beskæring af rødderne. Man vil sige, at nogle gange jeg planter om, så må man nok stusse lidt over. Det er jo utroligt, så meget du tager, ikke? Ja. Men altså, det lærer man efterhånden, hvor meget man kan tage. Det er jo de fine travlerødder, vi skal bruge til fødderødder. Ja. Vi skal jo ikke bruge den der pælerod til at forankre træet, for det gør vi jo i skolen. Det er jo vigtigt at tage det. Og det er jo det, der er succesraten, og at man tager tingene i forskellige tempo. Jamen, velkommen til her i Nordic Bonsai Center. Nej, stop. Jeg kan jo ikke snakke om dem alle sammen, vel? Så. Der er jo mange træer. Selvfølgelig.